Hej bloggen. Jeg skal lave en video, hvor jeg viser, hvordan jeg lægger min daglige makeup, fordi ja, det har jeg bedt mig om at gøre. Det er lidt underligt, fordi jeg sidder her uden makeup, og ja, det føles ikke sådan helt normalt, eller hvordan man nu skal kalde det. Jeg vil gerne starte ud med at sige, at jeg er sindssygt doven, når det kommer til makeup, selvom jeg vil godt kan lide at lægge makeup, så det svinger rigtig meget, hvor meget jeg bruger. Så det kommer an på, hvor meget tid jeg har, og hvor meget lyst jeg har til at gøre noget ud af mig selv. Men jeg har startet med at komme ansigtscreme på. Jeg bruger sådan lidt forskelligt, men lige pt. Bruger jeg Zenobel. Det er det, vi har på Clean Skin også. Det er vildt godt, fungerer rigtig godt, så det kan jeg anbefale i hvert fald. Men jeg starter med at komme primer på i ansigtet. Det gør jeg for det første, fordi ja, jeg gider ikke at have fedtet skinnende hud i løbet af dagen. Og så sidder makeupen også bedre. Foundations, der har jeg også sindssygt mange, også fordi, jeg ved ikke, det er som om, at når jeg vågner om morgenen, så har jeg sådan forskellige hudfarver fra dag til dag. Men jeg har lige købt ny en, jeg har vist jer den, L'Oreal True Match. Jeg synes faktisk, det er en af de bedste foundations, jeg har. Den her, som er sådan billig drugstore, altså sådan koster 145 kroner eller sådan noget, er nok den foundation, jeg har været mest glad for, at de billige, der findes. En anden, jeg har, som også er vildt god, det er Estée Lauder Double Wear. Det er den der. Koster 350 kroner, eller sådan. Den koster bare en arm, så den er røvdyr. Den brugte jeg især, da min hud var meget slem, da jeg havde meget uren hud og sådan noget, fordi den er meget dækkende og meget mat. Jeg kommer min foundation på med hænderne. Så bare sådan pump ned i hånden, og så begynder jeg at arbejde det ind i huden. Jeg synes egentlig, at det der med at blende det ud og sådan noget, det sidder meget i hænderne, så det er sådan ren vanesag, synes jeg lidt. Men ja, man kan sige, at det er super vigtigt, at man får blendet sin foundation ordentligt ud. Det ved jeg jo nok godt selv. Især også fordi, jeg hader at have striber og sådan noget. Men i hvert fald, det sidder meget i hænderne, som sagt. Hvad brugte jeg? 3 pump, tror jeg, eller sådan noget. Sådan en til sådan at dække her, en til at dække her, og en til at dække her. Så jeg delte det ligesom sådan lidt ind i ansigtet. Ja. Hvad plejer jeg så at gøre? Jeg plejer at komme transparent puder på. Semi-transparent puder. Nude Magique. Godt. Men lige nu her, så bruger vi den her BB powder, og det kommer jeg bare hele ansigtet. Jeg bruger en Kabuki, flot. Kabuki børste fra Youngblood. Det er en, jeg fik med som del af sådan en prøvepakke. Og den fungerer også rigtig godt sammen med den her semi-transparente puder, fordi at jeg får et mat look, som jeg godt kan lide. Og den får det fordelt jævnt over det hele. Så nu har vi nok på, tænker jeg. Og ja, igen, sørg for at få det ned på halsen. Og blende lidt, fordi ja, det er nederen at være tofarvet. Så det er lidt forskelligt, hvor meget makeup jeg gider til på. Normalt så plejer jeg enten at have blusher på, eller rouge, hvad man nu kalder det. Den her, den er for ELF, koster 20-40 kroner eller sådan noget. Der er rimelig meget shine i, samtidig med, at den er sådan lækker pink. Så den synes jeg er vildt fed. Så har jeg så den her, også fra ELF. Det er faktisk også en blush eller rouge, whatever. Men den er guldfarvet, så ja, jeg bruger den som highlighter i stedet for jeg synes, det er måske lidt underligt. Kom guldfarve på kinderne. Hvis vi nu siger, at jeg tager begge dele på det, så tager jeg min børste fra Sephora. Rigtig god. Det er Sephora Professional. Jeg tror, de koster 150 kroner. I don't know. Billige, gode. Fungerer rigtig godt i hvert fald. Så hvis der vil lige komme noget på. Og igen, det sidder meget i hænderne, synes jeg. Det er den der bevægelse der. Og jeg plejer egentlig bare at gå efter æblekinderne. Nu har jeg jo ret tykke kinder, så det er jo rimelig let i hvert fald. Så smil og æblekinden, der skal rouge på. Når der jeg kommer det på, så sørger jeg for at komme det sådan lidt skråt opad, sådan så det er, at ja, der kommer lidt fokus på kindbenene. Jeg ved godt, det er det highlighterne er til også, men jeg plejer at blende begge dele ud. Jeg ved ikke hvorfor. Det gør jeg bare. Det synes jeg er meget pænt. Sørg for lige at få det blendet ud i hvert fald. Det er igen også noget, der sidder i hænderne, tænker jeg lidt. Det gør det i hvert fald på mig.
Så har vi der min nummer 2, min highlighter. Den kommer jeg herop, op ved, lige ud for øjet. Op ved det øverste af min kindben her. Og ned. Anyways, den kommer herop, og så faktisk lidt eller samme vej, som jeg har strøget min lyserøde blush der, og sørge for at få det blendet lidt ud. Ja, så highlighter og blush, det er på. Folk, der peger med piber, har altid ret. Også børster. Nej. Så er der vipper. Mascara. Det her, det er en Lancome Hypnose i sort. Jeg kan enormt godt lide at have fyldige vipper. Så det vil sige, at jeg elsker at have mascara på. Man kan kalde mig lidt af en mascara-luder. Nogle synes måske ikke, det er så pænt, at ens vipper klister så meget sammen. At man har sådan spider lashes, men jeg synes, der er forskel på, hvordan man gør det. Jeg synes, at nogle gange, så kan det være meget pænt. Alt efter, hvordan de sidder. Jeg mangler faktisk at have munden åben. Nu er det svært, fordi jeg snakker, men er det ikke rigtigt? Man skal altid have åben mund, når man lægger mascara, så står man bare der som anden idiot med åben mund og bare glaner. Nu har jeg lige snydt lidt og lagt noget mere mascara på, fordi ellers så kunne vi sidde her hele dagen. Jeg kommer lige til at tænke på, at tit så bruger jeg 2 forskellige mascara. Det har jeg jo haft sagt tidligere. Det jeg mener er bare, at tit så bruger jeg nogle til de øverste vipper, og så bruger jeg også nogle til de nederste vipper. En anden mascara jeg bruger til de nederste vipper, og til sådan at klumpe tingene sammen. Det der egentlig har købt. Maybelline, ja, Great Lash. Det er en beauty klassiker. Jeg kan godt lide, at man også kan se de nederste vipper. Det er lidt forskelligt, hvad jeg gør, og hvad jeg egentlig, så hvor meget jeg kommer på. Men især også, hvis jeg skal i byen og sådan noget, så synes jeg, det er fedt, at der lige kommer sådan lidt Bambi-effekt over det. Hvis det er, at du har blå øjne, så kan det tit komme til at se lidt for hårdt ud, hvis det er, at du bruger en helt sort mascara, så der kan jeg anbefale at bruge en brun i stedet for. Fordi det giver sådan lidt anderledes look, lidt mere blidt og mildt, hvis det er, at man gerne vil det. For at jeg får fyldige vipper, som jeg nævnte tidligere, så kommer jeg mascara på begge sider af vipperne. Jeg ved ikke, om det er normalt ting at gøre. Jeg gør det. Nu er jeg heller ikke normal. Men det vil sige, at jeg plejer egentlig bare at lukke øjet. Sådan her. Det er vildt svært at gøre i blinde. Men i hvert fald, jeg kommer mascara på begge sider af vipperne. Den her mascara, Great Lash her, som jeg så også bruger til de nederste vipper, den er også rigtig god til ligesom at give the finishing touch. Så når jeg kommer på begge sider af vipperne, så jeg plejer egentlig sådan at komme mascara på de øverste vipper, så lader jeg det tørre, så kommer jeg på de nederste vipper mellemtiden, og så lukker jeg øjet og kommer sådan på begge sider. Hurra! Så er jeg færdig med min øjenmakeup. Så er der min øjenbryn til sidst. Jeg har fået lavet semi-permanent makeup, eller er i gang med det. Det tager jo lang tid, åbenbart. Som gør, at jeg allerede har en form på min øjenbryn, og jeg har noget farve liggende i huden, men jeg har ikke, hårene er stadig okay lyse. Det er jo så også derfor, jeg har fået det lavet. Så for også at give det lidt mere markeret look til, hvis der er, jeg skal ud, eller noget af den stil. Så enten så kan jeg gøre det, at jeg farver min øjenbrynshår. Det har jeg altså ikke fået gjort endnu. Eller så har jeg fundet den her fantastiske opfindelse fra Maybelline. Og det her Brow Drama. Men i hvert fald, så det er egentlig ligesom en mascara til, der farver brynene og formen. Så ligesom sådan en øjenbrynsgelé med farve i. Den har sådan en fancy børste her. Men i hvert fald, den har jeg i en medium brown, fordi det er det, der passer sådan rimelig godt til mig. Jeg synes, man skal helst ikke vælge en øjenbrynsfarve, der er alt for mørk, hvis det er, at du er lyshåret. Nu kan jeg sige, nu har jeg lige farvet hår, derfor er det lidt mørkere, og derfor kan jeg godt tillade mig, at jeg er lidt mørkere. Men tit pas på med, hvad du vælger, fordi det kan let komme til at se alt for hårdt ud. Så det kommer jeg på hårene. Jeg kan godt prøve at se, om jeg kan gøre det uden at kigge. Og der stryger jeg det egentlig bare langs med hårene, sådan så det går ind og fikserer hårene og giver det en smule farve. Det kan vi godt lide. Jeg synes, jeg er meget pænt, også fordi det holder, det sørger for at få fikseret hårene fast i den form, som jeg godt kan lide.
Så I kan også allerede se nu her, altså, at der er forskel. Det kan godt være, at det er meget lidt forskel, der er, men den er der i hvert fald. Så det plejer... Det er i hvert fald det, jeg plejer at gøre, hvis det er, at jeg gerne vil have et lidt mere markeret look. Det tror jeg faktisk er lidt det, sådan til min dagmakeup, eller hverdagsmakeup, eller hvad man nu skal kalde det, med hensyn til læberne. Jeg ejer 10 milliarder af forskellige lipgloss, og jeg synes altid, nej, den er spændende, den skal jeg have, hvis den dufter godt, og ser godt ud, whatever. Men jeg bruger det faktisk ikke så tit. Hvis der er, jeg bruger noget, så plejer det faktisk bare at være læbepomade, fordi den medicin, jeg får, gør, at mine læber er rigtig tørre. Og der har jeg 2 forskellige lipgloss læbepomade ting, som jeg synes virker bedst. Udover 8 Hours, som jeg synes virker rigtig godt, men jeg synes, at hvis du bruger den for meget, kan du let blive afhængig af den, og så virker den slet ikke, og lægger så let som hende på huden. Det kan godt være, det er bare mig, der har det sådan. Så er der en klassiker, sådan noget som ens mormor brugte. Mentholatum. Du kunne få sådan en 2-pak i Matas til 25 kroner. Og så er der ellers fra MAC, den her, jeg har haft blogget om den før. Den er vildt nice. Lip conditioner. Det er faktisk, det ligner en lipgloss. Det er en lipgloss i og for sig, men altså plejende lipgloss, læbebalsam, et eller andet dimmer. Den er gennemsigtig. Så I kan se det. Og så dufter og smager af vanilje. Og den virker bare vildt godt, synes jeg. Så den kommer lige på. Og så er det egentlig det. Yndigt. Men ja, så er jeg done. Så tror jeg egentlig, det var det. Jeg håber, at I er glade for min video. Jeg har i hvert fald gjort, hvad jeg kunne. Det har været en sjov, lidt anderledes oplevelse, bare at skulle sidde og tale til sig selv lidt og lægge makeup uden rigtig at kunne se noget. Men det har været hyggeligt, og I må se til, hvis I har nogle ønsker til blogindlæg eller andre videoblogs eller et eller andet den stil. Jeg ved godt, at jeg måske ikke altid er så god til at gøre tingene med det samme, men det kommer også lidt an på, jeg er ikke så god til det der med at organisere tingene og få det gjort og sådan noget. Så men det arbejder jeg på, og jeg bliver altid vildt glad, når I kommenterer, når I liker, og når I i det hele taget viser, at I gider at følge med i min blog, mit liv, og bekymrer jeg, eller hvad man nu skal kalde det. Så tusind tak, og much love to you.